Undgen. Nogle sillefiléer til... I vil gerne fiske, ikke også? Ja. Ja. Har du flere altså fiskestænger? I har ikke nogen fiskestænger med? Jo, vi har en. En? Kun en. Jamen, vi har nogle håndliner. Håndliner? Okay, ja. Vi får første gang, vi får fange fisk. Er det første gang, du skal prøve fisk? Ja. Det er første gang. Jeg ved ikke, om det er fisk derude nu. Altså, vi har prøvet nogle gange... Torsk eller hvad? Vi fanger torsk. Torsk eller? Ja, det er nok mest fladfisk. Rusket og isen. Ja, det kan godt rusket. Måske ikke også. Men det ser ikke ud til, at det er så meget vind, at vi kan få alt for meget fart på. Jeg skal ikke have en havfugl. Jeg skal have en havmand. Jeg kan fange havfugler. Havsmand. Ja, hun siger havskald, ikke? Nej, plus havfugl. Sådan her, jeg kan se. Vi lægger bare i... Nej, ikke nu. Så vi kommer her. Vi lægger den på den udvendige side. Det skal jeg nok gøre. Vi er en mormor, der har hjemme. Hvad spørger du om? Religion. Nej, de er også protestanter, men de tror mere på religion end andre mennesker. Fordi jeg har set Jesus deroppe. Ja. Nu skal jeg prøve at se. Hvad. Skål! Vi har ikke er der et eller andet musik og radio hernede? Kunne det ikke være sjovt at tage på weekendtur med den her, med det her skål? Nej, det er meget for sove. Det kunne være rigtig dejligt. Og så laver vi en lille diskotek hernede. Er du savnig nu, Nisse? Så du må godt ligge her. Der er seng. Nej, en masse seng. Ej, ja. Jeg tror, der er 10 sovepladser eller sådan noget. Ja. Hvad er sådan en lys? Det er petroleumslampe. Petroleum? Ja, det er rigtigt. Langbo. Det er også så den der fire seng derovre. Ja. Det er en nøgle. Vi har en nøgle. 6 og 7 og 9 til 11 seng. Vent nu. Ja. Så hvis det bliver storm, så sover vi bare her. Ja. Ja. Så har jeg en. Hvis det er meget tårligt. Er det spidset hårdt? Og når man, ligger, når man går på grund, så skal man bruge den til at afgive signaler, så andre skibe kan høre det. Så man må ikke bare ringe på den? Nej. Nej. Så koster det en omgang bare, ja. Men det vidste I ikke. Nej. Men nu ved I det. Ja. Du må ikke bruge den. Kun... Nu skal du købe en hel kasse øl, sagde han. Forstod du det, ikke? Han sagde, at hvis man gør det der, uden at det er fordi andre skibe skal passe på, så skal du købe sådan en kasse øl. Åh, så er det meget snavs. Jamen, det er godt nok. Er det dejligt? Wow! Der kan man da godt være. Jeg mangler en. I dag var jeg i ferie. Dårligt hjerte. Du må ikke tage en. Det er der er jeg mangler en. Tag den her, da. Jeg så jeres læge. Jeg skal have den. Ja. Yeah. Den optager. Jeg kan se, den lyser rødt. Ja. Så lige nu, så skal man... Nå, nu skal vi snart op. Så du tager, hvor det er. Miss 1997. Så du ikke hjem igen? Klokken 7. Kom tilbage. Skal vi se, hvor mange fisk vi fanger? 100 stykker. Ja, det kan godt være. Vi skal have vist tilbage i aften. Jeg er sultet, mor. Så vi tager hjem og spiser en uge fisk, kun fisk. Hvor er min sol? Hvor er min sol? Jo, sejr nu. Skal vi lige med på pladsen her? Hvad vil I have med? Tak.
Har du let ved at besøge sin Nasrin? Nej, ikke nu. Jeg tror, fordi du kan få frisk luft, så. Så er det samme, så. Ja, har I fortalt os, det var sådan nogle skib, I flygtede i fra Vietnam? Skal vi rejse til Vietnam, ikke? Vi skal til Thailand! Kap Thai! Farvel! Hej, Stig! Vi får vinde! Nej! Cha chói khô. Chà chói. Så er vi på vej hjem nu. Ja. Vi skal sige farvel til Aarhus. Xích ra coi này, lấy bà coi. Đâu ai không cho anh lấy. Du kan kigge op, så kan du se. Ja, hvad er det? Det er sådan topmasken der. Der er det et... Ja, det står skibets navn. Ja, der står skibets navn, men nedenunder, der kan du se i selve masken, i træet der. Uh-huh. Der er det lige fra sådan en flis. Må vi tage op? Ja. Der har vi haft et dyb, der stod ned. Hvornår havde I det? Det havde vi for... 2 år siden, da vi sejlede med nogle skolebørn på fisketuren, så stod det en af lærerne, som var med de skolebørn, han stod her ved Sukkelænderen og holdt her og kiggede ud, og så var det lynet slog ned i mastetop her, og så løber lynet, det følger hjernet, metallet, så løber det ned her, det er rejer, det er stål, ikke? Så han var død. Så løber han ned igen med op fra mastetoppen, lynet, og så ned. Han brændte herovre, i det her søgelænder, det er også et jern. Og så fik han et enormt elektrisk stød. Altså, han brændte sig ikke. Det er ligesom, når man rører ved et elektrisk tegn. Så han var... Og så vores radio, den gik fuldstændig ud af funktion. Og vi har også sådan en telefon, det gik også helt sikkert ind i spejlet. Men anden skete. Men det er alligevel betryggende at vide, at... Ja, nu skal I se om lidt, så kommer der nogle ordentlige dønninger fra Katling der. Så er det, man skal lige holde øje med, hvor termokanden står og ryger på uret. Ej. Er det rigtigt? Jo. Ja. Har du ikke mad med, Hej? Jo. Nå. Det er nu ham, der plejer at give sin lærer mad. Nå. Går jeg. Hvad er det der? Samsø. Nej. Nu er det temmelig uklart i dag, men Samsø ligger derovre i den retning. Ja. Derovre. Så ligger Tone i lige lidt sydligere. Det derovre, det er Mols. Mols. Det er en halvø. Det er en halvø. Det er ikke noget, hvor jeg nu er noget land, hvor det er vand hele vejen rundt om. Ja, det er der Djurs Sommerland. Det er en halvø. Det er der Djurs Sommerland. Ja. Ja. Det er Djurs Sommerland. Djurs Sommerland. Hey, prøv at gætte, hvor kom jeg fra? Thailand.
Nej. Thailand. Thailand, nå. Og det må du. Nej. Kambodja. Forget dig. Lad være. Kambodja. Jamen, nu har jeg hørt det. Nej. Kambodja. Nej. Du hører ikke fra jer. Hvad siger det? Var det ikke Thailand? Nej. Kambodja. Nej. Ja, du kunne lige godt være japaner. Nej. Det er japaner. Men det er mange, der siger, at jeg tror, at jeg kom fra Korea. Nå ja, det kunne også være. Det tænker jeg selv. Ja. Vi kan jo godt være. Ja. Så med maskinen her. Du er derude af maskinprogrammet i orden. Du tager du ret den vej. Ja. Det er jo det gamle. Men se, hun fortsætter helt derover. Så skal du lige rette op igen. Lidt tilbage igen. Prøv at kigge på stævnen, så kan du se, så kommer den tilbage. Du kan også sætte farten lidt ned i øje. Han sejler på. Om den, der sejler, så langer fra cirka 7 km. Der er havet, hvor vi er fanget frit. Og om de bare er klokken 5. Om morgenen. Ja. Sim, hun styrer skibet. Og Sim, hun prøver at styre hvad skib. Og der, du har du også gjort. Så vi ser og snakker sammen. Og vi ser bygget i himlen. Og så der mange skib og sejler i havet. Så nu snakker vi sejlet. Her prøver vi. Nej, der skal ikke. Nu skal du have en vin, og så sætter vi noget mad i. Ja. Jeg tager en vin her. Wow. Vil du have? Jeg var gemt på. Ja, du må godt spise. Det smager rigtig godt. Værsgo. Og se, vi... Hvor vej driver vi? Vi driver den vej der. Det var da sjovt nok. Vi skulle ikke drive den vej. Skidt nu med det. Det vil sige, at vi står over på den side der. Og så går lige den vej. Skibet driver den vej. Og linen går den vej skråt ud, så kommer den ikke ind under skibene, men det er grimt og stor fest, når den kommer ind under skibene. Nu skal vi... Ja, der skal den lette vej, ikke? Ja. Se. Det er den vej. Nu skal den lige på grunden, der står. Prøv at se, I skal lige høre os. Det går ikke så hurtigt. Der. Og så trækker man den lige sådan op, at den er op over bunden. Og så står man på at holde sådan, ligesom jeg gør.